det er bare den følelse af, at når du rammer rampen, og så bare bliver skudt lige op i luften, og så du bare hænger der i følelsen som evighed, det tror jeg ikke rigtig, man kan beskrive. Det synes jeg bare, det var langt federe end alt andet. Vi startede med at køre cross, dengang jeg var lille. Vi er 3 brødre, og så min far, der skulle køre. Men så da vi blev lidt ældre, så blev det alt for dyrt at køre. Og så har jeg altid cyklet. Jeg begyndte mere og mere at køre mountainbike. Det fangede mig mere. Det her med at være herude i skoven og bygge sine egne ting. Jeg har bare gået med ideen til at bygge noget selv. Synes jeg bare, det er sjovt at bygge. Og det er super fedt at køre mountainbike, så herude på landet, der er mulighederne bare store, så der kan vi bare mere eller mindre gøre, hvad vi vil, uden der sådan er nogen, der kommer rendende. Så er det bare godt. Altså, det kræver rigtig meget arbejde. Altså, uden mine 2 brødre og familien Rav, som har stedet her, så havde det på ingen måde været muligt. Altså. De har stillet gravemaskiner til, og de stillede stedet til, hvor jeg kan bygge det. Og min lillebror har været så venlig at køre gravemaskinen en gang imellem, så uden deres hjælp, så er det slet ikke været muligt. Så jeg har egentlig bare sagt, hvor de skal ligge i jorden og hvor de skal lave, så det har været skide sjovt. Det er helt klart tricksene, der motiverer mig. Altså, for nogle år siden, der brækkede jeg min ankel, og efter det, så havde jeg egentlig besluttet mig for, at jeg ikke skulle lave så mange tricks mere, at jeg bare ville køre hygge mig, men der gik nok en uge med det, og så begyndte jeg at lave tricks igen. Bare det der med at lære noget nyt hele tiden, det er motivation. Keep your eye to the sky and your ears to the ground and take me down. Jeg synes selv, at jeg er god til at se mine egne grænser, i stedet for at være dum, og så bare prøve nogle ting, som er dømt til at gå galt. Jeg kører! Banen, den bliver aldrig færdig. Altså bare det at køre en tur ned igennem banen, så ser man 10 forskellige steder, du kan stille rampen, eller du kan lave en ny rampe, eller du kan lave en ny jordlanding. Det er en del af hvad skal man sige, charmen ved at lave sådan sit eget, så det er, at man nok aldrig helt bliver færdig. And the vines, they ever reach across the ground. And the branches and the trees, they bend to make a crown.